Jeg hedder Mette, og jeg er en god årgang 1977. Jeg har 3 børn og en hund, og jeg elsker at bevæge mig, og jeg elsker at dyrke sport. Jeg mødte en fantastisk pige, som tilbød mig at prøve at drikke aloe vera, og det gjorde en kæmpe forskel for mig. Og jeg har drukket aloe vera lige siden, så det var ligesom min indgangsvinkel til forever. Det var produkterne, og jeg elsker dem. Fra at have haft et liv, hvor jeg gik ned med stress som lærer på en skole, jamen så kunne jeg lige pludselig samle alle de ting, som der gav mig allermest energi. Og det er en stor drivkraft for mig at kunne arbejde med forever, selv at vælge, hvilke rammer du arbejder indenfor, selv at kunne vælge, hvornår og hvordan du vil arbejde, og med hvem. Jeg har fået de mest fantastiske mennesker, jeg samarbejder sammen med i mit team, men også crossline med andre kollegaer. Så det er det, der er min store drivkraft, og det er det, der gør mig glad hver evig eneste dag.